Giv ham mere snor, bare gå frem. Inden han piver, så giver ham godbid. Sådan der, godt dreng. Det kan gå betale sig jo. Han skal tage hovedet nedad. Okay. Target, target. Og så hovedet under her. Target. Altså, ja, øvelse 2. Laver du øvelse 1, hvor du sådan, yes. Stiller dig på siden af ham og samler snoren op og går videre. Og altid samle, ja, nogle gange er det bedre at samle snoren op væk fra ham, men det er fint nok. Stop af i hånden på ryggen. Ja. Bemærker, at han gjorde det uden at pive, ikke? Træk vejret.